Velkommen til en unboxing med Hype Man Ong, OG Phil. Ong er klar. Pure fucking fire. Men det vi egentlig skal snakke om i dag jo. Det er noget helt andet. Det er noget helt andet. Hvad er det vi skal snakke om? Jamen i dag skal vi snakke om den nye Yeezy 500 Utility Black. Og lad os bare komme til sagen. Let's go. En til dig. Tak skal En du til have. mig. Den er nice. Det her det er tredje skud på stammen i Yeezy 500 linjen. De startede med den sandfarvede, der hed Yeezy 500 Blush. Så kom anden skud på stammen, som var Yeezy 500 Supermoon. Der var den her sådan neongule farve. Tiskule. Tiskule. Og nu er det så tredje version, som hedder Utility Black. Og umiddelbart så er det en super nice colorway. Jeg er lidt ærgerlig over, at de ikke har gjort den helt sort, for så har folk været helt vilde med den. Men den er stadig nice. Den er så tæt på sort, som man nu kan komme. Og det der er med Yeezy 500, det er det faktisk ikke af en Yeezy Boost, for de kører slet ikke med Boost-sålen. De har en sål, der hedder Adipren Plus. Og hvad er det helt præcis, at det er for en sål? Det er forgangsmanden til Boost-teknologien, og var ligesom den store satsning Adidas havde, inden de ligesom gik over til Boost. Og de brugte det på en lang række trail sneakers og forskellige andre sådan outdoor sneakers. Ja. Og det var det her Absorb System, som ligesom gjorde, at som så mange andre sneaker-teknologier, det her med, at den var lavet til at absorbere. Lige præcis. Men noget andet sjovt i forhold til sålen, den er måske ikke så genkendelig, mange tænker også, hold da kæft, det er noget helt nyt det her. Men der er, altså hvis man kigger tilbage på Adidas gamle basketarkiver, Kobe var jo signet af Adidas i starten og lavede den her Crazy Quick. Vi har også set den i nyere versioner her med noget Boost-teknologi. Men den har det her fuldstændig futuristic design, hvor at sålen er nærmest ved at flyve af skoen, kan man sige. Fordi der sker virkelig noget. Det er kæmpe modsætning til den klassiske flade sko. Ja. For eksempel Gazelle eller Adidas Campus, så sker der meget mere ting og sager her. Og det er jo også det, Kanye lidt har været inde og lege lidt med, det her med, at han skal ligesom ind på basketgamet. Ja. Hvor Adidas, må man sige, er en del efter Nike. Men der er nogle klare referencer til der, som er, det synes jeg er et sejt move fra Kanye og hans designteam, at de går tilbage i arkiverne og finder noget basketball DNA og smækker på skoen. Men ja, hvad synes du egentlig om Yeezy for tiden? Der er jo hele det her spørgsmål om, er det over? Er der for mange? Er der for lidt? Skal vi se noget nyt? Hvad er dit take på hele det her? Jamen altså, Kanye startede jo med at sige, inden de begyndte at lave Yeezy-kollektionerne, at alle, der vil have et par Yeezy-sko, skulle være i stand til at købe et par Yeezy-sko. Og det er jo det, der sker nu. Først så kom 350'eren og 750'eren, by the way, som er virkelig limiteret. Nu ser vi Yeezy 500, hvor den bliver produceret i langt større antal, og alle dem, der vil have den, de kan mere eller mindre skaffe dem. Hvis ikke til retail, så et par 100 kroner over retail. Og det er jo fantastisk og forfærdeligt på samme tid. Ja. For nogen, der godt kan lide at samle, godt kan lide hypen, godt kan lide at jage lidt efter de eftertragtede sko, så er den måske ikke så spændende, den her. Men til alle dem, som egentlig bare godt vil have skoen, vil eje skoen, fordi de synes, den reelt er nice, så er det fantastisk. Så der er to sider af sagen, og man kan jo enten være på den ene eller den anden side, kan man sige. Ja. Men skal vi ikke bare komme til det og give det en rating? Jo, lad os gøre det. Og som altid, så starter jeg. Det her er jo, kan vi lige så godt sige fra start af, det er jo ikke en OG Phil-sko. Ikke en Philip-sko. Nej, det må man sige. Den passer ikke lige til samlingen. Men jeg synes, det er nogle gode tendenser, vi ser fra dem, at de går væk fra især den her 350 V2-version. Vi har jo lige set den i en butter colorway, men det er på tide, at de bladrer designsiden og kommer ind på noget nyt. Det tror jeg, der er mange, der craver. Så for det skal de have kæmpe cadeau. Men jeg synes faktisk, at det er også en hårfin balance med den her, at der sker for meget og for lidt på samme tid. Farven, synes jeg, er lidt for konservativ i forhold til, hvor crazy modellen er. Ja. Så det ender med, at jeg faktisk giver den 2 ud af 5. Kynisk. Meget kynisk. Kontant. 2 ud af 5. Yes. Jeg synes, til modsætning fra den kyniske Philip, at colorwayen er rigtig god. Jeg synes, det er fantastisk, at de har lavet en i mørke farver, i stedet for at lave den sandfarvede eller den neongule. Jeg synes bare, det er lidt ærgerligt, at de ikke har lavet den helt sort, for så tror jeg, at den har siddet lige i skabet. Men ja, kort sagt, nice colorway på en helt fin designersko. Så jeg ender på 4 ud af 5 stjerner. Og hvis den havde været helt sort, så havde den fået 4,5, måske 5 stjerner. Men det kan være lige meget, for skoen er ikke sort.
Yeezy 500 Utility Black, den releaser hos Reset Store den 7. juli. Det gør den i alle butikker, og det er som sædvanligt via raffle-systemet, som man allerede kan skrive sig op til nu. Så hvis I vil have den, don't sleep. Hvis I ikke vil have den, sleep. Den 7. juli, don't sleep. Vi ses næste gang til endnu en unboxing med OG Phil og Mathias, a.k.a. Hype Man On. Vi ses!